Det her er et landskabsmaleri fra første halvdel af 1800-tallet. Det er det her også. Og de her? Det her er malet af Johan Thomas Lundby i 1843. Det er som at se ud af vinduet. Et guldindrammet vindue ud til virkeligheden. Ja, vi kunne jo ikke stå der for både tær, mens vi malede. Kunstnerne stod faktisk slet ikke udenfor og malede. De tegnede en del udenfor om sommeren, og så stod de indenfor om vinteren og malede billederne. Potato, tomat. Vi ville da heller ikke have både tær, når vi tegnede. I lavede jo alligevel bare vejret om, som det passede jer, når I stod hjemme og malede. Det her billede er lavet efter en tegning, som Rørby tegnede i snevejr. Der lå sne, da han var i Tyrkiet. Men da han 10 år senere malede billedet, så endte det altså sådan her. Rørby? Ham kendte jeg doch nicht. Du var sammen med ham i Rom i 1839? Ja, okay. Måske nævnte han også noget med sne. Ham og Bindsbøl var krøbet i samme seng, fordi de frøs. Så alt i alt, der kan vi vel godt blive enige om, at der bliver manipuleret noget med billederne. Okay. Vi kan starte med alle de ting, der gør, at det ligner. Der er masser af realistiske træk i billederne. Billederne er malet med små pensler og meget fine penselstrøg, så man tænker slet ikke over, at det er malet. Det kunne lige så godt være et foto eller et vindue. Billederne har mange farver, på samme måde som naturen. Hvis vi begrænser farverne mere, så kommer vi til at tænke på kunst i stedet for på natur. Billederne har en harmonisk dybdevirkning. Der er forgrund, mellemgrund og baggrund. Og det er lavet efter alle kunstens regler. Der er en inddeling af billedet i lag med linjer. Altså horisontlinjen er den tydeligste. Det er nærmest helt lige, og den ligger lige i midten, så der er en perfekt balance i fordelingen mellem det himmelske og det jordiske. Og så er der farveperspektivet. De varmeste og mest mættede farver er i forgrunden, og så er de koldeste og lyseste farver i baggrunden. De varme farver virker optisk nærmere, så vi oplever, at billedets varme forgrund er tættere på os end baggrunden. Og så er der faktisk også både overlapning her og størrelsesperspektiv. For eksempel her, hvor vi kan se, at manden er tættere på, fordi han simpelthen er stor i forhold til koen. Det sidste træk, der medvirker til at give os en følelse af at kigge direkte på verden, er beskæringen. Motivet er beskåret fuldstændig harmonisk, så vi slet ikke tænker over, at der har været en kunstner, og at han har valgt et bestemt udsnit af landskabet. Der er ingen kunstnere, der vælger at tage det udsnit, hvor man kan se vognen, der kørte dem derud, eller i Lundbys tilfælde, kunstnerkollegaen, som de gik derud med. Ja, faktisk malede vi tingene præcis, som de så ud. Nej, I pyntede på dem med vilje, og ikke bare for at holde tæerne varme. Lundby skrev i sin dagbog, at det galt om at indfange stedets sjæl. Det var ikke for at vise udsigten i malet. Det var for at vise, hvor dejligt og smukt landet var, og hvor meget vi havde at være stolte af. Det gjorde jeg ikke. Er det ikke fordi, du i virkeligheden var tysker? Men du tog en uddannelse i København sammen med de andre gutter, da Eckersberg var professor. Det var derfor, I alle sammen var så vilde med at komme til Rom. Der havde Eckersberg været og malet det her, ikke? Det ser meget naturligt ud. Men bygningerne står ikke engang de steder der, og selve murværket burde simpelthen den modsatte vej. Man står jo inde i cirklen og ser ud over byen. Formålet med at pynte på virkeligheden dækker over en helt bestemt opfattelse af, hvordan verden er skruet sammen. Man mente, at verden var skabt ud fra en ideal idé. Virkeligheden afspejler så den idé i mere eller mindre fejlbehæftede fænomener. Kunstnerens opgave var at forstå, hvad meningen var. Så hvis han så en skilleret ko, så skulle han fremstille den noget kønnere idealko i maleriet. Så kunne vi jo lige så godt blive hjemme og finde på det hele selv. Ja, det foreslog Skovgaard faktisk også. Men han fik skæld ud af Eckersberg, ikke? I fik at vide, at de skulle studere fænomenerne. Kig på verden, studere detaljer i, hvordan det hele så ud. Men samtidig skulle I fornemme ideen. Man kunne også male rød solnedgang over det hele. Så kunne man jo virkelig føle, at der var noget mere i det, end det man ser. Det siger du kun, fordi du er tysker. I Danmark der talte vi faktisk om, at I vist ikke var helt nøgternt skruet sammen. Hvis stemningerne blev for romantiske i danske kunstneres billeder, så kaldte vi dem tyske, og det var ikke nogen kompliment. Ja, vi havde da ellers nationalromantiske billeder og tanker, før I havde. Ja, det snakker vi knap så meget om. Det var en gut, der hed professor Højen, der var i Tyskland nogle år, der talte varmt for, at den danske kunst skulle skille Danmark.
Eckersberg talte mere om det med at male virkeligheden på en smuk måde. Senere begyndte man at male virkeligheden på en mere realistisk måde. Og så begyndte man at fokusere mere på, hvordan øjnene rent optisk ser virkeligheden. Ja, men på det tidspunkt havde de vist også maling på tube, og det var nemt at have med. Det har vi ikke. Nej, men I blandede da nogle gange farver og tog med udenfor, når I var i Italien. I kunne jo godt have dem blandet hjemmefra og tage dem med, hvis I virkelig ville. Hvorfor skulle vi dog det? Nej, præcis. Hvorfor skulle I? Det I gjorde var den perfekte strategi i forhold til det I ville. I troede på, at sandheden lå i skønheden og ideen. Senere mente man, at de var lidt nogle hyklere, men det er fordi man fik en anden opfattelse af, hvad sandheden er og hvor den er. Ja, præcis. Præcis.